Hej, mit navn er Ahmed, og i dag vil jeg fortælle dig, hvad det er, du kan se, når du logger ind på vores Epicor hjemmeside. I venstre side kan vi se vores live status for i dag på vores solcelleanlæg. Dette fortæller os, hvor meget vi har produceret i dag, som i dette tilfælde er 39,20 kWh. Det fortæller os, hvor meget vi har sparet i dag, som i dette tilfælde er 16,2 kroner. Det fortæller os statuset på vores batteri, som i dette tilfælde er 100%, som også er visuelt indikeret. Hvis batteriet det lyser grønt, betyder det, at dit batteri det lader, og hvis det lyser rødt, så betyder det, at dit batteri aflader. Til sidst kan vi se vores produktionskvalitet. I dette tilfælde er det dårligt. Dette betyder, at vejrforholdene ikke er ideelle til, at dit solcelleanlæg kan producere optimalt.